Jamen, så vil jeg, som min fader også gjorde, så vil jeg hæve min viv op på og sige, at en dag... Højere. Min viv sagde en dag, at hun havde lavet en melodi, og om vi ikke skulle lave en sang, en helt hjemmelavet sang til mor og far. Og så lavede vi den melodi færdig, og så mødtes vi 3 brødre og skrev teksten færdig. Og det skal så siges, at et af versene, det har vi ikke skrevet, det har alle pigerne og Geo skrevet. Især Geo. Så det er altså en helt hjemmegjort, hjemmekomponeret, skrevet sang, som er farmors og farfars far som vores helt egen. Og det vil gerne synge. From all of us. Ja. To all of you. Der er lidt meget sovs på. Ja. Det var fint. Hvor er du, Viggo? Ja. Eller en Skal I sidde på stolen?
dækker vi for jer. Så dækker jeg for jer. Nej, det gør det. Nej, du skal op og stå. Det går ikke. De er rigtig på, hva'? Kom så op. Hvor er I smukke. Hej. Unge og smukke.